Kære elever, kære kolleger, som nogle af jer kigger jo også med på skærmen nu. Velkommen til årets juleafslutning her på Statsskolen. Jeg havde håbet på, at vi kunne være herinde i salen alle sammen, at vi kunne have lavet en ordentlig festlig afslutning med noget sang osv. Men corona vidte jo lidt anderledes. Men som I kan se, så har vi gjort os umage med at gøre det lidt festligt alligevel. Og jeg vil godt på forhånd sige tak til John Christiansen og Christoffer for 3. U for at have sat alt det her op. Og I kan se, at vi har også fået lavet en pejs her for at skabe lidt julehygge. Og så tusind tak til mine to kolleger, Karin og Iben, mine nye rensdyr, som overraskede mig med deres påklædning og kanen her, lige inden vi skulle ind her. Så tusind tak til jer alle sammen for at være med til at gøre det her til en festlig omgang. Jeg har to ting til jer, faktisk nogle overraskelser. Og det ene, det vil jeg gerne starte med, det er Statsskolens juleevangelie. Og det er skrevet af John Sørensen og Rasmus Tangsi, og det vil jeg starte med at læse op for jer. Det hedder, Jesus bliver født i en bogkælder. På den tid gav kejserinde Mette ordre til, at der skulle tjekkes coronapas i hele Dannevang. Det var første gang, man tjekkede coronapas, mens Ole var rektor på Statsskolen. Til gengæld så gjorde man det i hvert modul. Det galt også eleverne Josef og Maria. De var forlovede. På elevloftet havde de kloge elever sagt, at man ikke kunne få børn, hvis man var vaccineret mod corona. Til trods for det var Maria højgravid med sit første barn. Og mens de var på Statsskolen, fødte hun sin søn. Hun lagde et tæppe om ham og lagde ham til at sove i en afkrog i bogkælderen. For på menuen i kantinen var der tarteletter, og Maria og Josef, de var sultne. I nærheden af kælderen var der nogle elevtoiletter, hvor eleverne fra 3. G var i færd med at skylle brugte snuspakker ud i kummen. Men pludselig blev de badet i et guddommeligt lysskær fra en lommelygte, som de troede var lyset fra en af Guds engle. De var lammet af frygt, men det viste sig at være en af skolens pedeller, så lammelsen blev hurtig til febrilske tryk på knappen til det store skød. Pedellen sagde, I skal ikke være bange, for jeg kommer med en god nyhed. Den vil blive til stor glæde for alle elever. I dag har vi fået en frelser. Det er Messias. Jeres herre, og han er blevet født på Statsskolen. I kender ham på, at han ligger i bogekælderen med et tæppe om sig og et par AirPods i ørerne. I det samme var der en hel hær af himmelske væsner sammen med pedellen, og de sang. Vi hylder julemanden, den højeste på himlen, når vejret er til en god kanetur. Han kommer med fred til mennesker på jorden, Messias, måske aflyste vintereksamener og med ekstra god energi til Statsskolens elever, som han har udvalgt efter at have set deres flotte julepynt. Da englene havde forladt dem og var vendt tilbage til himlen igen, sagde eleverne fra 3. G til hinanden. Lad os tage et kig i bogekælderen og se det barn, som Jens Pedel har fortalt os om. De skyndte sig afsted og fandt Maria og Josef og barnet, der lå og så kastanjemanden på Netflix. Da eleverne så det, fortalte de det unge par, hvad de havde fået at vide om barnet. Og alle blev dybt forundret over det, de hørte. Maria lyttede omhyggeligt til alt, hvad der blev sagt, og tog noter i OneNote. Og bagefter tænkte hun tit over, hvad det egentlig betød. Så tog eleverne tilbage til klasselokalerne og sang og takkede Gud for alt det, de havde hørt og set, og at de ikke var blevet smidt ud endnu.
Tiden gik, og det hele blev sådan, som de havde fået fortalt, det ville være. Maria og Josef kaldte barnet Jesus. Alle havde altid spurgt Josef og Maria, om deres barn ikke skulle hedde Jesus. Og det var jo egentlig mobning. Men Josef og Maria ville reclaime navnet. Plus hueudvalget havde sagt, at de ville sponsere champagnepakker med galahuer til dem begge, hvis de kaldte barnet Jesus. Samtidig med det unge pars navnekvaler forvildede de tre vise censorer, Helmut, Fritz og Blomme, sig først ind på AGS, men der var selvfølgelig ikke nogen frelsere, så de gik fortvivlede videre. Heldigvis lykkedes det dem at finde den lille Jesus på SSS. Da de så alle de smukke, at det var der, de skulle kigge. De havde gaver med til baby Jesus i form af mundbind, håndsprit og en computer med Microsoft Teams. Vi håber, du aldrig får brug for det. Men hvis du gør, så glæder dig til klassens modul. Maria og Josef var glade for deres lille vidunder af en frelser, men holdt sig selv for sig selv flere gange i den første tid efter fødslen, fordi de med jævne mellemrum blev regnet for at være nære kontakter. De fik nemlig mange besøg af elever, som ville klappe Jesus på hovedet. De havde nemlig hørt, at det gav gode karakterer. Men til sidst blev det dog for meget af det gode, så de tog Jesus med til vejledningshuset for at vise ham frem til studievejlederne og høre, om de kunne få godt skrevet deres fravær. For der står nemlig i studieordensreglerne, at man kan få godt skrevet sit fravær, hvis man gør noget, der er til gavn for skolen. Til gengæld ville de så love, at deres søn skulle gå på statsskolen. Det gik studievejlederen med til, men så vil han også have lov til at klappe lille Jesus på hovedet. Det var juleevangeliet fra statsskolen fra i år. Tusind tak til John og Rasmus for at have skrevet det. Vi har en lille ting mere til jer. Og den skulle stå nederst på siden her. Der er der et lille link, som I skal klikke på lige om lidt. Vores sproghold har i samarbejde med lærer og John Christiansen, der har de lavet en julesang på 5 sprog, som de har klippet sammen. Og den synger de for jer, når I klikker på linket nedenfor, som sagt. Så jeg har kun tilbage nu og ønsker jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et rigtig godt nytår. Og så ser jeg frem til at se jer alle sammen på skolen igen i 2022. Kan I have det rigtig godt alle sammen.